For tredje år i træk har vi samlet et kor her i Lukaskirken, som skal synge musik af en nulevende komponist. I år er turen kommet til Morten Lauritsen, og vi øver to weekender og har koncert næste søndag kl. 16 her i Lukaskirken. Koret er sammensat til den her lejlighed og består af en blandet flok i mange aldre, som alle har en fælles passion for kormusik. Og hele vejen ned til gulvet. Morten Lauritsen har danske forfædre, men bor lige nu selv i USA. Han er en af tidens mest efterspurgte komponister, fordi han spænder så vidt, som han gør. Han har blandt andet skrevet stykker til Broadway musicals. Han har skrevet korstykker, som er meditative og nogen, der har fuld fart over feltet.